Vi står nu her på Milima Safari Lodge, som vi åbnede for 2,5 år siden. Milima ligger midt i Maseke-reservatet, og vi har 2 dejlige store vandhuller bag ved os, hvor dyrene de kommer flittigt og drikker, bader og hygger sig. Vi er så heldige her på Milima, at vi er nok i det mest dyrerige del af Kruger Park. Der er dyr overalt her, og vi er så begunstiget, at vi har rigtig mange næsehorn. Vi har ualmindeligt mange elefanter, som samtidig giver os lidt problemer med, at de tager nogle af vores pæne træer, men det er ligesom det koster at have så mange elefanter. Og derudover så har vi selvfølgelig leoparder, løver. Vi har masser af bøfler. Vi har cirka 300 bøfler lige omkring lodgen her. Og ingen gæster får lov til at rejse, før de har set Big Five. Her på Milima er der en stor indendørs restaurant, og der er en dejlig bar lige heroppe i hjørnet, hvor at vi serverer skønne drinks, og hvor vi sidder og hygger os samtidig med, at man kan se ud over vandhullerne ude i bushen. Her på Milima der er der 4 telte, små luksustelte med også en fantastisk udsigt. Der er 4 villaer, hvor der er plads til 6 mennesker i hver. Der er 4 værelser inde i main lodgen, hvor 2 er store master bedrooms med plads til opredninger. Restauranten den bliver brugt flittigt, når vejret er lidt dårligt, og det måske er lidt køligt. Men ellers så har vi mulighed for både at sidde i bomagen og i et lille område bag ved os her. Så der er også lidt forandring på tingene her. Vi har selvfølgelig en masse oplevelser i løbet af ugen, eller i løbet af de dage, man nu bor her på Milima. En af dem er selvfølgelig, at vi har nogle fantastiske sundownerpunkter. Det er en dejlig måde at afslutte dagen på med en tur rundt på reservatet, se en masse dyr, og så stå med en kølig drink i hånden og se solen gå ned. Vi glæder os rigtig meget til at vise jer Milima, som er blevet et helt fantastisk sted, og vi er faktisk rigtig stolte over det. Håber at se jer snart. Hej hej.